Det vi kan se på olieprisen, det er, at vi kommer fra en faldende periode og ind i noget, der ligner en stigende periode. Vi har i hvert fald her, vi går fra faldende bunde til og faldende toppe til nu at lave stigende bunde, stigende toppe. Lige nu har vi noget et forholdsvis kraftigt fald i olieprisen. Men vi har stadigvæk at gøre med en optrend. Og den her optrend i olieprisen, den er lige nu defineret ved den bund, vi lavede her for 5 uger siden, ned omkring $50. Så længe vi ligger over den bund, jamen så er vi egentlig inde i en optrend, så derfor skal man stadigvæk lede efter køb af brint, eller olie generelt set. Og det man jo kunne gøre lige nu her, det er, at man kunne sige, jamen jeg tror ikke, at trenden skal vende ned, så jeg køber olie i dag. Og det jeg så har mulighed for, det er jo at sætte tæt tabstop ind. Hvis vi bryder under den her bund, der definerer optrenden, så er det, at vi går tilbage i nedtrend, og så er det, at man skal ud af den her købsposition, man har foretaget sig. Så der er mulighed for at lave en købshandel på olie med en forholdsvis lav tabsrisiko, hvis du lægger dit salgstop her nedunder. Target eller mål i opadgående retning vil ligge op ved det her psykologiske top her, vi så tilbage i 2015 ved $70. Så du vil egentlig kunne jagte en god profit i opadgående retning, hvis du går efter $70 og så lægger dit stop lidt under $50. Vi kan da også se her, at der er lidt faldende tendens på RSI, men det er ikke helt alarmerende endnu, fordi der er måske også en stigende bund her. Det vi så samtidig kan se, at MACD ser rigtig sund ud. Og faktisk har MACD her, mens vi har lavere bunde her, så har MACD lavet stigende bunde, og det gør den stadigvæk. Så MACD taler egentlig for, at vi stadigvæk er i optrend, selvom vi lige for hen over de sidste halvanden uge har set nogle svage takter i olieprisen. En strategi kunne være, som sagt, køb nu, og så med stop under $50 og target i $70.